Velkommen til det her webinar, som handler om, hvordan du integrerer klaviance i din healing. Og du tænker måske, kan jeg det? Og er jeg overhovedet klaviant? Jamen, kan man som healer kalde sig klaviant? Ja, healer, de kan også hele klaviant. Og det, som jeg vil vise dig her, det er, hvordan det kan foregå, og hvordan det uden usikkerhed øh, kan formuleres og siges til klienter og andre, og måske dig selv. Øh, Sig det simpelthen højt. Det, som du ser og oplever. Øh, og klaverjance er først værdifuldt, når det bliver forståeligt. Så det er noget af det, jeg vil vise dig her i det her webinar. Og jeg vil lige dele min skærm. Sådan der. Ja. Øh, Så jeg vil vise dig, hvordan du integrerer øh, klaverjancen i healingen, uden at komme på kompromis med din egen integritet. Fordi det er vigtigt for mange healere, ved jeg, fordi at man synes, man har en god praksis, og det har du sikkert også. Men så det er vigtigt, at det også bliver individuelt, selvom at vi lærer, og jeg lærer jer, hvordan ligesom at komme i gang med den klaverjante healing. Øh, og det, som også er vigtigt her, det er jo den her tolkning, så uden forvrængning, men en klar formidling af budskaberne. Så du går fra at være en dygtig healer til at være en klaverjant healer, hvor at du får integreret klaverjancen i din healing. Så det er i hvert fald noget af det, som mange healere de godt kunne tænke sig, og måske kunne du også tænke dig det. Men du mangler måske en af de her tre ting. Du mangler at få klarhed over dine evner og din syn og en systematisk metode til at integrere klaverjance i din healing. Og så, som jeg sagde før, en samlet, tydelig, klar formidling af hele sessionen, der skaber en meget større værdi for klienten. Så du lærer en metode, øh, som jeg opdagede var meget effektiv, hvor klienten får både healing og klaverjance i samme session. Healingen er meget dybtgående, og klaverjancen integreres i healingen i sessionen, og jeg lærer andre healere, hvordan de nemt med den her metodiske tilgang kommer dybere og formidler klart og tydeligt til deres klienter. Ja, men du tænker måske, kan det også lade sig gøre for mig? Men prøv at høre, hvordan Heidi, som allerede er uddannet, hun følte, hvordan hun ligesom fandt hjem, da hun lærte at hele klaverjant. Og det, som hun siger, det her, var det nemt? Nej, men det var heller ikke meget svært, når jeg fulgte programmet og den praktiske vejledning. Og så siger hun, også selvom jeg ikke synes, det skulle være sådan, så kunne jeg se, at det virkede på klienterne. Og det er jo det vigtigste. Og Heidi er der praktiserende og har flere klienter end tidligere. Så hvem er det her webinar for? Jamen det er for healere, uanset uddannelse, om det er Reiki eller en anden healeruddannelse, så er det her med, at du måske også har en god fornemmelse for, at du har en god intuition. Og at du har et ønske om, at den bliver tydeligere. Ja, men du skal selvfølgelig være åben for at lære nyt i en spirituel uddannelse, og ikke kun holde fast i det gamle, du kan. Og du har allerede healet andre, men du ved også, du har mere i dig. Men måske får du ikke rigtig gjort noget ved det.
Ja, den største misforståelse, det tænker jeg er, at du har klienter til healing, og du ser lidt langt efter de clairvoyante måske. Og måske tænker du også, de virker så dygtige, men, men kan du tro på det, som du selv fornemmer? Og det er en metode, som jeg vil vise dig vejen til. Og når du først har lært den, så har du kompetencen til både at hele og anvende dine clairvoyante evner. Det, som også optager mig, det er, hvad er clairvoyance? Hvem har retten til at definere? Fordi jeg tænker ikke, der er ikke én opskrift. Vi ser og opfatter os forskelligt. Og så har vi forskellige stærke evner, præferencer, om du vil. Det er dem, som vi skal udvikle og åbne mere for. Øhm, så det her webinar, det er ikke kun for at give dig viden, men også for at vise dig, hvordan jeg arbejder med healer, der bliver clairvoyante master healer. Så du får konkrete handletips, du får tydelighed i formidling af clairvoyante beskeder, og måske er du allerede nysgerrig, så du gerne vil have en uforpligtende samtale, og måske kunne det være noget for dig. Så kan du hurtigt komme videre ved at gå ind på hjemmesiden og klikke her. Men hvem er jeg egentlig, og hvad hedder det? Ja, øh, jeg startede jo i sin tid med, at jeg havde et højt ønske om at uddanne øh, og hjælpe andre mennesker. Jeg havde et ønske om at hjælpe andre mennesker. Og derfor blev jeg sygeplejerske. Det var min første tanke dengang. Øh, men da jeg var lige lidt over 30, så fandt jeg ud af, at jeg godt kunne tænke mig at prøve sådan et healerkursus. Og det lød spændende. Og så fandt jeg hurtigt ud af, at det var nemt for mig. Forbavsende nemt. Og så tænkte jeg, jamen det må jo være noget, der ligger i mig. Og jeg begyndte også at heale i en klinik. Øh, og hvor jeg havde en dag om ugen, fordi jeg havde mit arbejde ved siden af. Men der gik flere år, før jeg sådan rigtig ville anerkende, at jeg faktisk også healede clairvoyant. Fordi jeg fandt hurtigt en metode, som jeg ikke har lært af nogen, men som jeg bare vidste, den her, den virker, den kan jeg. Og jeg kan også se, den virker på klienterne. Og jeg kunne ikke lade være at heale på den måde. Men jeg fornægtede, at jeg var clairvoyant. Indtil en veninde, hun blev ved med at sige til mig, Henriette, du er clairvoyant. Du er så hurtig til at finde budskaber og se ting og sådan noget. Nej, sagde jeg, det er jeg ikke. Øhm, og hun blev ved og insisterede. Og hun sagde også, faktisk så er jeg lidt misundelig på dig, fordi du er så hurtig til det clairvoyante, og det er jeg ikke. Men det var på en god måde, fordi hun havde mange uddannelser og supplerende uddannelser til sin healing, men hun kom ikke rigtig sådan øh, til at kunne arbejde clairvoyant. Men hun undede selvfølgelig mig det. Og efterfølgende så måtte jeg også reflektere og tænke, hvad var det egentlig, der gjorde? Jamen, jeg var altså bange for at stå frem. Jeg tænkte, clairvoyance var noget helt andet. Jeg tænkte, det var så noget med at få tydelige billeder på en platform om afdøde og sådan. Så var det godt nok det, jeg så. Var det virkeligheden clairvoyance? Det troede jeg ikke på, da jeg startede. Men det har jeg jo selvfølgelig erkendt, at det er jo helt klart, at jeg er så clairvoyant, så det har jeg altid været. Øhm, så nu holder jeg ikke min syn for mig selv mere. Nu tør jeg godt sige det åbent. Og jeg forstod, hvordan jeg koblede hele seancen, healingen og clairvoyancen i sessionerne med klienterne. Og jeg kunne jo også se, hvordan jeg kunne levere nogle mere samlede, tydelige budskaber til dem. Her for nogle år siden, så besluttede jeg at stoppe som leder. Jeg synes egentlig, jeg har gjort det godt efter mange år, og
Jeg tænkte, nu er det på tide, at jeg giver det videre til andre. Jeg har også undervist i det clairvoyante eller i healing og meditation og andre ting og uddannet for nogle år tilbage. Men nu vil jeg genoptage det på fuld tid. Og så vil jeg virkelig lære den her metode. Altså vise andre, hvordan kan de lære den her metode. Så det er min passion, jeg giver videre, og jeg føler virkelig, at jeg har et kald i forhold til at gøre det. Så det vil jeg rigtig gerne give videre. Ja. Øhm, så jeg ved, at jeg kan noget særligt, og det er sådan det, der... Mm, det er det, der gør, at jeg har lyst til at give det videre. Og jeg har også alle mine år som leder og underviser, både inden for ledelse og udvikling, så jeg støtter meget individuelt, og det ligger mig meget på hjerte, at healeren ligesom får lært ud fra sin situation og sit ståsted, så man får støtte hele vejen i den her uddannelse. Hvad handler den egentlig om? Jamen, nu vil jeg lige vise her. Ja. Den handler om, at jeg har ligesom et program, som jeg deler med jer, og som vi går igennem på uddannelsen. Og inde i midten, som I kan se på figuren, jamen det hele handler om, at man bliver clairvoyant master healer, hvor man får integreret sin clairvoyance i healingen. Og så handler det om, at øh, det første modul, det er den her stærkeste tilstand. Hvordan står du stærkt i dig selv på alle måder? Og det vender jeg lidt tilbage til. Og så er der den her del med den clairvoyante healing, selve metoden og øvelsen i at gøre det. Og så er der den del med analysere og tolke og formidle det, som du har fået ud af den clairvoyante healing til klienten, så det bliver et samlet, enkelt, klart budskab. Og det er jo selvfølgelig vigtigt i forhold til, at klienten skal have noget at gå videre med, når det går for dig. Så i forhold til at stå stærkt, så er det den første søjle. Og anden søjle er som sagt, du healer med clairvoyance, og du kommunikerer præcise budskaber, som i den grad giver værdi for klienten. Det, som du selvfølgelig også gør på den her uddannelse, det er, at du løfter dig til et nyt spirituelt niveau. Og du ved jo, at energierne de er høje i øjeblikket, og vi har også lige været igennem nogle portaler, så det, det er nu, du kan lære at lytte bedre til dig selv og bruge din intuition i dit liv også. Ja, hvordan kommer du i gang? Jamen, du skal lære at have tillid til dine evner, og du skal forstå, hvad du kan, og så skal du have tillid til at tro på dig selv. Og det er nogle gange sværere end som så. Men først så vil jeg vise dig nogle teorier og metoder til at styrke din tilstand og viden om clairvoyance. Og i uddannelsen så får du også en personlig session hos mig med en kraftfuld indvielse, som er en en-til-en selvfølgelig. Og den gør, at du får en åbnet dig mere i dit tredje øje og dit hjerte, sådan så at du bliver endnu mere åben for at kunne arbejde clairvoyant og se. Og så lærer du selvfølgelig, hvordan du tolker og kobler healingen og clairvoyancen. Og det består både af online, som er meget teori og nogle øvelser imellem, og så består det af nogle kursusdage. Og så slutter vi af med en certificering, hvor du ligesom viser,
at nu har du kompetencerne. Så vi går lige over til undervisningen her med dit tredje øje. Det er jo det her med at se indefra. Øh, og hvordan ved du, at du ser noget, som du ikke ser med dit fysiske øje? Jamen det gør du selvfølgelig ved, at andre ikke kan se det, du ser. I hvert fald umiddelbart. Selvfølgelig kan du have andre clairvoyante, der ser det, men typisk er det dig, der kun kan se det. Og hvad er syn? Og det kan være mange forskellige syn. Og kan man være sikker på, at man ser noget, og hvor tydeligt skal man se det? Og det er faktisk også forskelligt. Så hører og mærker du også noget, der ikke kan ses af andre? Gør du det? Inde i vores hjerne, der har vi jo thalamus, som midt inde i hjernen, øh, ligesom er vores bevidsthedsindgang, og og det er også her, vi modtager sanseindtryk. Som du kan se, så er øjet stort set lige ud for thalamus. Øhm, og thalamus er tæt knyttet til hypofysen, som er den overordnede hormonstyre. Og når vi har en tæt forbindelse til det tredje øje og hypotalamus, øh, så kan du også tænke, at hypotalamus, thalamus og hypofysen, det er nogle centrale styringsområder i hjernen. Og de styringsområder, de påvirker hele vores krop. Og det kan du jo tænke dig med hele vores hormonsystem, alle vores hormonkirtler inde i kroppen. De bliver styret, samlet heroppe i hjernen. Så derfor kan du også styrke dig selv og din krop ved at have øget bevidsthed i din intuition. Så det er rigtig vigtigt, og det er også forståelsen af, øh, hvordan, altså vi kan styrke thalamus på mange måder. Thalamus er også meget påvirkelig for lys og mørke. Vi kan for eksempel sørge for at få vores søvn. Når thalamus ser lys, tror thalamus det er dag. Det ved vi jo godt med det her skærme sent om aftenen og sådan noget der. Men thalamus er også påvirkelig for giftstoffer. Altså alkohol, alle mulige giftstoffer, vi kan møde i naturen. Så det kan du også være bevidst om. Og det er også sådan noget som fluor. Det tilsætter man heldigvis ikke vandet i Danmark, men man tilsætter det jo tandpasta. Så du kan være bevidst om, hvordan kan du sørge for at have en ren thalamus. Og du kender det jo også, hvis du har prøvet at være i byen og fået for meget alkohol, dagen efter er du sløv. Så din hjerne bliver sløv, og dine sanser bliver sløve. Så det kender du godt. Så du kan også gøre noget for at styrke dine sanser her. Men hvorfor er det så vigtigt at sætte sig i en tilstand? Jamen det er jo fordi livet flyder hurtigt afsted, og vi prøver at flyde med. Og det er der, at vi ligesom lærer, hvordan kan vi stå stærkt i os selv. Og hvilke metoder kan man bruge? Jamen man kan for eksempel først og fremmest bruge at være stille med sig selv. Og det kan du gøre ved, at du begynder at lave en stærk grounding, for eksempel midi-grounding, som vi lærer. Og du kan have fokus på din vejrtrækning, hvor at du får den her dybe vejrtrækning helt ned dybt i maven. Og de her ting har du hørt før, det er jeg sikker på. Men ikke desto mindre kan det være noget af det, vi glemmer. Og lige bruge de her 5, 10, 20 minutter på os selv dagligt. Fordi når du gør det, så sætter du dig i en tilstand, hvor du kan mærke dig selv. Og du er nødt til at kunne mærke dig selv og være i dig selv, før at du kan komme videre. Så hvad ser vi?
Jamen, når vi så ser noget, så ser vi jo alt muligt. Vi kan se engle, og vi kan se vores kraftdyr, som er meget inden for shamanismen. Og vi kan også se afdøde, den er meget at tale om. Der er mange, der har lyst til at tale med nogle af deres afdøde. Vi kan se væsener, trolde, engle, guider. Vi kan også se hændelser, fortid, nutid, fremtid. Vi kan se mange ting. Og det er meget forskelligt, hvad vi ser. Og vi kan også have en præference for en stærk fornemmelse af noget, hvor du sådan fornemmer det, du ser. Så det er også noget af det, vi kommer ind på i uddannelsen. Og måske kender du allerede din skytsengel og dit kraftdyr. Jeg ved ikke, om du selv har set dem, eller der er nogen, der har fortalt dig om det. Men det kan også være ret givende at få styr på det, hvem der er med dig. Så inden det, så er der selvfølgelig metoden, og den kan jeg jo så ikke lige fortælle her, fordi det kræver ligesom, jeg har jer i hænderne, kan man sige, meget konkret. Men det, som vi gør efter healing, det er jo den her analyse og tolkning af det, der kommer ind til os. Så hvor begynder man? Du kan begynde mange steder. Du kan også begynde ved at tolke på dine drømme. Du kan øh, du kan også bruge det her tolkningskompas, som jeg har lavet, som faktisk giver dig en guide i, hvordan du kan tolke noget, du ser eller fornemmer, eller du øhm, ja, det kan også være symboler. Og kompasset, det ser sådan her ud, hvor symboler, det kan så være hvad som helst, er inde i midten af kompasset, hvor du beskriver det, du ser, øh, hvor du prøver at være lidt objektiv. Øh, og så er der energien, hvordan føles symbolet, øh, og hvad vækker det ellers af følelser øh, i dig, eller for klienten. Og så er der jo den vigtige del også, den der med, hvad er det, du bare ved, når du ser symbolet, uden at du kan forklare hvorfor. Og det kobler du så ligesom sammen til en betydning for det symbol, du har set. Øhm, så det er noget med både at være objektiv og analytisk, og det er jo ikke typisk det, vi arbejder med øh, inden for det spirituelle. Men det hjælper os her. Så hvad fornemmer du omkring det her symbol, og hvad er din første indskydelse? Hvad er din første fornemmelse af, hvad symbolet betyder? Og hvad ønsker budskabet at fortælle dig? Og det er jo så her, du samler det hele fra klienten og sessionen til et budskab. Hvis vi nu for eksempel tager et eksempel som en slange, hvad kan en slange symbolisere? Det kan være noget med forvandling, kundalini, rejsning af energi. Men hvor var du henne, og hvor så du den? Hvad farve havde den? Var du bange for den? Og i det igen, hvad var din første indskydelse, da du så slangen? Og når du tænker lidt nærmere over det og analyserer det, hvad kunne det så også betyde? Hvordan hænger den så også sammen med resten af din session? Så det er også noget af det, det handler om. Dit udbytte på uddannelsen, det er du kommer ind på et højere level. Du udvikler dig spirituelt, så du får øget adgang til universets viden, og dermed også din egen. Og de her evner har vi jo med os fra fødsel. Så du skal bare lære at bruge dem lidt mere effektivt. Og det er noget af det, vi kan her. Så du er, altså dine forudsætninger, du er allerede healer. Hvis du ikke er, har jeg også et tilbud om en kombineret række 1 og 2, som du kan spørge ind til. Men ellers, du har nok mange års erfaring med klienter. Det behøver du ikke at have, men du er i hvert fald
lært en healing. Du kender de grundlæggende principper og de etiske principper og sådan noget. Øhm, Fordi det kommer vi ikke så meget ind på. Og så har du lyst til at bruge din tid og gå helhjertet ind i at lære og udvikle dig under uddannelsen. Og så vil du også gerne øve dig. Ja, tiden, altså det er cirka en times online session om ugen. Og så er det, at du skal øve dig, der skal du bruge alt fra en halv til 1 til 2 timer om ugen. Så det er på det niveau, ud over kursusdagene, ikke? Ja, så du lærer det her med at bevæge dig mellem din intuition, healing, clairvoyancen, men på en kærlig og effektiv måde for klienten. Og du får nogle værktøjer stillet til rådighed, som understøtter din udvikling, så du kan være med til den her forvandling af klienten. Du får en stærk bevidsthed om din egen intuition selvfølgelig, og hvordan du kan bruge den også i din egen udvikling. Og så får du selvfølgelig det, som jeg sagde med et certificeringsbevis. Og for at opnå det, skal du selvfølgelig have gennemført uddannelsen og være med til certificeringsdagen. Og man har også mulighed for at videreuddanne sig, så du selv kan blive clairvoyant master teacher. Det har jeg også nogen, der er i gang med. Og jeg kan også lære dig meditationsmetoderne, hvor du kan blive meditationstræner. Det har jeg tidligere gjort, og jeg har skrevet en bog om det, hvor det hele står beskrevet. Ja, du har også mulighed for at deltage i en cirkel hver måned, hvor at du får gruppehealing og ny inspiration, og hvor vi kan dele erfaringer. Ja, så vi uddanner både i Aalborg og i Roskilde. Og tilmelding, det foregår ved, at du tilmelder dig selvfølgelig, men også, at du har en samtale med mig, hvor vi ligesom får talt om, hvor er du henne, og hvordan kan vi bedst hjælpe dig, og kan vi hjælpe dig. Og prisen, den er normalt 18.500 for et forløb, og det strækker sig cirka over 3 måneder. Men vi har et tilbud her i 26 til 14.400, så det er en rigtig god pris. Du får meget værdi for pengene her. Vi har online møder onsdage 9:30 og 19, så alle skulle have mulighed for at ligesom kunne få passet det ind i hverdagen. Kursusdagene, de er løbende, og det kan man se på den enkelte kursusplan. Det er mig, der underviser sammen med mit team af teacher. En sidste ting, du kan begynde med at skabe ro for dig selv og meditere. Så for at udvikle dig, som jeg nævnte før, så må du skabe et rum for dig, hvor du kan mærke dig og lytte. Der er mange veje til Rom, men altså, det er ikke lige meget, hvordan du arbejder med healingsklaverjance. Jeg vil lære dig, hvordan. Fordi alt for mange healere tror ikke, de kan. De ved ikke, hvordan de skal oversætte og formidle, og har en forestilling om, hvad klaverjance er. Så det er noget af det, som vi viser jer. Og en af de tidligere kursister, Annika, hun sagde, rejsen gennem clairvoyant masteruddannelsen har været meget spændende og har åbnet nogle indre døre, som hidtil bare har stået på klem. Igennem uddannelsen har jeg redskaber til at oversætte budskaber og symboler, så det oplever jeg under healingen, at det let kan oversættes, så det kan overleveres til mine klienter på en måde, der kan give mening for dem. Undervejs har jeg også fået hjælp til at slippe tankerne om, at det bare er noget, jeg finder på, og at jeg har tilladt mig at stole på de oplevelser og budskaber, jeg modtager igennem en session. Det har betydet en større sikkerhed for mig, som jeg samtidig giver det et større tryghed for mine klienter. Så gå fra healer til også at tilbyde integreret clairvoyance i healingen. Det giver værdi for klienterne, de har med at gå på hjem med, og ofte noget konkret, som de selv kan gå videre med. Så nu har du mulighed for at skabe endnu et kvalificeret forløb for dine klienter. Så hvad er dine eller dine klienters drømme, og hvad er dine forhindringer?
Hvis du har et stykke papir klar, så kan du lige bruge 2 minutter på at skrive ned, hvad er dine forhindringer? 1 til 3 punkter. Og når du har gjort det, kan du skrive, hvad er dine drømme og længsler? Og hvilken værdi vil det have for dig at gå efter dine drømme? Du får lige et øjeblik til det. Ja, nu har du måske fået formuleret lidt, eller fået tænkt lidt, hvad er der forhindrer dig i at gå videre på den ene eller den anden måde, enten med at styrke din intuition, eller med at uddanne dig videre, og hvad dine drømme og længsler egentlig inden for det clairvoyante. For nogen kan det være et stort skridt at tage, at gå efter at formidle clairvoyance, men med den rette hjælp, så kan du faktisk bruge det allerede. Og det er det, du har mulighed for at lære i den clairvoyante Master Healer uddannelse her. Ja, men du kan måske også huske første gang, du skulle heale nogen. Var du helt tryg ved det? Måske var du også lidt i tvivl, om du kunne. Det var jeg i hvert fald. Men jeg blev jo glædeligt overrasket. Øh, jeg var usikker også på, om jeg kunne lære andre min metode. Og der tænkte jeg tager 2 af mine venner, som er healer, og som jeg tænker, dem tør jeg godt at prøve på. Kan jeg lykkes med det? Og det kunne jeg jo så. Det lykkedes så godt. Og da jeg sådan tænkte, yes, det kan jeg også, så var jeg i gang. Men selvfølgelig kan tvivlen stadigvæk dukke op hos mig også i nogle enkelte situationer. Øh, men når jeg ligesom skal noget nyt, så skal jeg jo ligesom overvinde min frygt og tage den i hånden og gå med den. Og sige, okay, jeg tør godt. Modig, det er også en god ting. Men der er også nogle af jer, der tænker, skal jeg ikke tage en separat clairvoyance-uddannelse? Nej, det behøver du ikke, når du healer i forvejen. Du kan godt gøre det, ligesom du har lært at heale, men jeg kan altså vise dig, hvordan du i et stærkt forløb lærer, hvordan sammen med andre, og du får altså en tryg individuel vejledning, og du får hjælp undervejs hele vejen. Øh, jeg er en kærlig støtte. Jeg åbner, guider, støtter dig, øh, og til at du ligesom kan bruge metoden på andre, eller dig selv. Men de fleste vil selvfølgelig ind og ud og bruge det på andre. Så når du har gennemført uddannelsen, så går du fra at hele clairvoyant, du har udviklet dine evner til at stole på dem, du kommunikerer præcise budskaber til klienterne, og du står stærkere i dig. Nu har du set webinaret, og som du sikkert har opfattet, så er der meget mere, jeg kan lære dig. Selvom vi er kommet omkring mange ting. Jeg har gjort mig umage for at vise dig, hvordan du kan komme videre. Og du har nu 2 muligheder. Du kan tage det, jeg har lært dig, tage det ud og bruge det i praksis. Begynd på det. Eller du kan sige, jeg vil nå min mål, og jeg vil gerne have hjælp af en, der har hjulpet rigtig mange andre healere videre. Men hvis du booker et møde, så på mødet kan jeg fortælle dig, hvordan, om jeg kan hjælpe dig. Fordi hvis jeg ikke kan hjælpe dig, så vil jeg også gerne ærligt fortælle det. Så du kan booke et møde med mig, og skrive ja i kommentarfeltet. Og uanset hvad, så er jeg glad for, at du har set det her webinar. Så tusind tak for i dag. Det har været en fornøjelse.
og håber vi ses igen.